Hvad kan man sige om Harry Potter? Historien er skrevet af den engelske forfatter J.K. Rowling og er en af de mest populære historier nogensinde. Bless my soul. It's Harry Potter. Der er skrevet 7 Harry Potter-bøger i alt, som er blevet til 8 film. Historien handler om den unge troldmand Harry Potter, der går på troldmandsskolen Hogwarts og hans kamp mod Voldemort. Det er en magisk og spændende historie i en fiktiv verden, så jeg synes, det ville være spændende at opsøge lokationerne, hvor filmen er optaget. Med alle 8 film er der samlet næsten 20 timers film, så der er mange steder at lede efter. Vores tur går til Storbritannien, hvor filmen er optaget, og vores første stop ligger lidt vest for London i området Berkshire. På den her lille villavej er nogle af de mest ikoniske scener nemlig optaget. Vi er nu kommet til den første lokation, og stedet her burde med det samme være genkendeligt for de fleste Harry Potter-fans. Det er nemlig bag mig, at Harry bor hos Dursley-familien. I'm warning you now, boy. Any funny business, and you won't have any meals for a week. Stedet ligner sig selv, bortset fra at husene ikke længere er skorsten. De er i hvert fald blevet meget små. Vejen i filmen hedder Privet Drive, men det er et fiktivt navn for Harry Potter-historien. Vejens rigtige navn, hvor de er optaget, er Picket Post Close. Og hvis man leder efter familien Dursleys hus, så skal man ikke kigge efter husnummer 4, som det ses i filmene. Det er i virkeligheden nummer 12. Huset er desuden en privat bolig, så man kan selvfølgelig ikke gå derind. Men det er der heller ingen grund til. Det er kun huset udefra, som er optaget her. Når vi ser huset indenfra, er det en kulisse. Selvom vi ser Dursleys hus gennem de fleste af filmene, så er det faktisk kun den første film, The Philosopher's Stone, som er optaget her. Fra film 2 er igen skabte de nemlig huset og vejen i Leavesden Studios i den nordvestlige del af London. Jeg ved ikke hvorfor, men måske var det bare nemmere at optage et studie, frem for at skaffe tilladelser fra boligejerne og spærre hele vejen af hver gang. Hvis man i øvrigt besøger Leavesden Studios, kan man stadig se noget af den genskabte vej, som står velbevaret. Det ser imponerende ud, men der er selvfølgelig ikke noget inde i huset, og det hele er lavet af træ. De har også efter film 2 skabt illusionen om, at alle husene på vejen er ens, hvorimod på den virkelige lokation fra den første film, er det kun de 4 huse ved siden af hinanden, der ser sådan ud. Resten af vejen har forskellige huse. Vi skal tilbage til den første film. Efter at Harry er blevet hentet af Hagrid, ser vi dem efterfølgende på vej til Diagon Alley, og scenen er optaget midt i London. Vi er kommet til Leadenhall Market, og det er her Hagrid og Harry går på vej til Diagon Alley. All students must be equipped with 1 standard size 2 pewter cauldron, and they bring, if they desire, either an owl, a cat, or a toad. Can we find all this in London? If you know where to go. Bagefter går de igennem den her dør, og det er ude på bagsiden, når de kommer til Diagon Alley. Jeg ved ikke, hvad butikken var førhen, men det er en optiker nu. Når vi træder indenfor, er vi i en kulisse i Leavesden Studios langt fra butikken. Butikken er i virkeligheden heller ikke ret stor. Lige efter bliver vi præsenteret for Diagon Alley, den magiske gade, vi ser gentagne gange gennem filmene. Gaden er bygget som en kulisse også i Leavesden Studios, og er brugt gennem 10 år til indspilning af Harry Potter-filmene. Noget af kulissen står der stadig, og er en del af oplevelsen, når man besøger studiet. Så er vi kommet til Diagon Alley, bygget her i Leavesden Studios, indendørs endda. Brødrene Weasleys butik. Brødrene Weasleys butik ser vi i den 6. film, The Half-Blood Prince. Tilbage til den første film. Efter at Harry har været i Diagon Alley, skal han med toget til Hogwarts. Han bliver ført til stationen King's Cross Station, som har samme navn i virkeligheden og ligger midt i London, kun få kilometer fra Leadenhall Market, hvor vi så Harry og Hagrid på vej til Diagon Alley. Nu er vi kommet til King's Cross Station, og det er på den her bro, at Harry får billetten til Platform 9¾ af Hagrid. Man kan sagtens genkende stedet, men broen ser noget anderledes ud i dag. What are you looking at? Here's your ticket. Stick to it, Harry. That's very important. Stick to your ticket. But Hagrid, this is platform 9¾. There's no such thing, is there? Harry går efterfølgende ned på platform 9 og 10, som i virkeligheden er 4 og 5. Og det er gennem buen bag mig, hvor de løber igennem for at komme til platform 9¾. Det første, man lægger mærke til, er, at væggene er en del bredere i filmen, så de har tilsyneladende bygget dem midlertidigt bredere, da de nok var for smalle til optagelserne, hvor personerne skal løbe igennem væggen. Men udover det, kan man tydeligt se, at det er optaget her. Når de kommer ud på den anden side af muren til platform 9¾, er det optaget samme sted. Belysningen er bare manipuleret.
Der er selvfølgelig ikke nogen Platform 9¾ i virkeligheden, men tæt ved stationens indgang er der faktisk sat et skilt op med Platform 9¾ samt en vogn på vej ind i væggen, som man kan få taget et billede ved. Og ved samme sted er der også en lille Harry Potter shop, hvor man kan købe rekvisitter, tøj og andet merchandise fra filmene. Når vi ser stationen udefra i filmene, ser vi faktisk ikke King's Cross Station, men i stedet St. Pancras Station, som ligger lige ved siden af. Vi ser blandt andet bygningen i anden film, The Chamber of Secrets. Bygningen er ganske flot, og de har nok valgt den, fordi King's Cross Station ikke er lige så imponerende udefra. Det er en klassiker, at vi ser Hogwarts Express-toget på vej til Hogwarts i begyndelsen af næsten alle filmene. Omgivelserne vi ser er som regel optaget i Skotland, og der er et sted, vi ser gentagende gange i filmene, og det er viadukten toget krydser. Viadukten er i Glenfinnan i Skotland, og vi skal derfor køre 800 km for at komme til den næste lokation. Vi er nu kommet til det her flotte område op i Glenfinnan i Skotland, og her bag mig er viadukten, som vi ser gennem flere Harry Potter-filmene, hvor Hogwarts Express krydser viadukten på vej til Hogwarts. I film 2, The Chamber of Secrets, ser vi broen, når Harry og Ron prøver at indhente toget i den flyvende bil, hvor det er ved at gå helt galt. I film 3, The Prisoner of Azkaban, er det midt på broen, hvor toget går i stå, og Harry bliver angrebet af en dementor. Togbanen bliver skam også brugt i virkeligheden, og vi så også på tog, mens vi var der. Vi skal væk fra Skotland igen. Den næste lokation ligger midt i England i en lille by, der hedder Goathland. På byens togstation er der optaget scener til den første film, hvor toget ankommer til Hogwarts. Vi er nu 400 km fra London, og vi er kommet til Hogwarts togstation Hogsmeade, som i virkeligheden hedder Goathland. Det er her Hagrid tager imod alle eleverne, der skal på Hogwarts. Right then, first years. This way, please. Come on now, first years, don't be shy. Hello, Harry. Og det er samtidig også her, filmen slutter, når alle eleverne skal hjem igen, og Harry tager afsked med Hagrid. Come on now, hurry up, you'll be late. Thought you were leaving without saying goodbye, did you? Hagrid vinker farvel til eleverne, og her ser vi filmens sidste skud, og læg mærke til baggrunden. Goathland er i virkeligheden et meget fladt område, så man finder ikke nogen bjerge eller noget Hogwarts-slot, som ses i filmen. Det er alt sammen sat digitalt ind. Faktisk kørte der lokomotivtog her på togbanen, og mens vi var her, så kom der også et. Og umiddelbart lignede det rigtig meget Hogwarts Express-toget, både på togvognene og lokomotivet. Så muligvis er det det samme tog, bare med Hogwarts Express-logoet foran. Og udover det, så hænger der også herover en reklame, at der hver fredag er en Hogwarts togtur. Det er på tide, at vi snakker om selve Hogwarts-slottet. Det findes selvfølgelig ikke, så illusionen på film er opnået på forskellige måder. En del er optaget i gamle bygninger rundt omkring i England, andre scener er optaget i kulisser, og når vi ser slottet i sin helhed, er det en model, og baggrunden de har sat ind er Skotland. Vi gennemgår det hele, så vi starter ud med bygningerne, de er optaget i. Hogwarts skal forestille at være et 1000 år gammelt slot, så filmskaberne har valgt at optage mange Hogwarts-scenerne i Englands gamle kirker, katedraler, slotte og skoler. Stederne er heldigvis åbne for offentligheden, så man kan besøge lokationerne. Men til gengæld ligger de meget spredt rundt i England som et stort puslespil, så man skal sætte meget tid og kørsel af for at se dem. Vores første stop er i Oxford, som er kendt for at have en af de førende universiteter i verden. Her ligger blandt andet Christ Church, som er en del af universitetet. Bygningen er opført i 1500-tallet og passer derfor godt til Hogwarts, og her er der optaget scener til de to første film. Første gang vi ser Hogwarts indenfra, er det optaget lige her, hvor eleverne er på vej op ad trappen og bliver modtaget af McGonagall. Eleverne går så videre gennem døren ind til The Great Hall. Men The Great Hall er ikke filmet her. Det er nemlig bygget som en kulisse i Leavesden Studios. The Great Hall er en af de største kulisser, der blev bygget til Harry Potter. Og den står stadig velbevaret i Leavesden Studios. Men det kommer vi snart tilbage til. Tilbage til trappen. Vi ser den et par gange i den første film. Men vi ser den også i anden film. Blandt andet, hvor Harry får et tilbageblik til, da Tom Riddle var elev på skolen, og The Chamber of Secrets blev åbnet for første gang. Riddle! Professor Dumbledore. Vi skal ikke gå mere end 5 minutter, før vi kommer til den næste Hogwarts-lokation. Her ligger Divinity School, som også er en del af Oxford Universitetet. Divinity School bliver ikke længere brugt til undervisning, og er i dag åben for offentligheden. Det er her, vi ser Hogwarts hospitalsafdeling i den første film, hvor Harry vågner efter det første møde med Voldemort. Good afternoon, Harry. Tokens from your admirers? A
admirers. What happened down in the dungeons between you and Professor Quirrell is a complete secret. So, naturally, the whole school knows. Når vi ser Hogwarts hospitalscener i de andre film, er det optaget i et studie, som minder meget om samme sted, men det er det ikke. Til gengæld blev Divinity School brugt igen på fjerde film, The Goblet of Fire, når McGonagall skal undervise i dansen til The Yule Ball. Place your right hand on my waist. What? My waist. And extend your arm. Hey. Mr. Filch, if you please. Vi skal igen ikke gå mere end 5 minutter, før vi kommer til den næste Hogwarts-lokation. Her ligger New College, som igen er en del af Oxford Universitetet. Her er gårdspladsen blevet brugt til Hogwarts-scener. Vi er kommet til New College, og her er der filmet en del scener til fjerde film, The Goblet of Fire. Det er blandt andet her, vi ser eleverne rende rundt med Potter Stinks badges. Stink Potter. Oh, you stink, Potter. Class 7, this is rubbish. Oh, what's that? Hey, read the badge, Potter. Can I have a word? Og det er op i træet det år, vi ser Malfoy komme i konflikt med Harry, hvorefter Mad-Eye Moody blander sig og tryller Malfoy om til en fritte. Where's Potter? Why so tense, Potter? My father and I have a bet, you see. I don't think you're gonna last 10 minutes in this tournament. He disagrees. He thinks you won't last 5. I don't give a damn what your father thinks, Malfoy. He's vile and cruel, and you're just pathetic. Oh no, you don't, Sonny! I teach you to curse someone when their back is turned. You stinking, cowardly, Professor Noggin! What are you doing? Teaching. Det var lokationerne i Oxford. Det næste sted er længere væk. Vi skal 2 timers køretur vestpå fra London. Her ligger en lille by med navn Laycock. Der er optaget en del scener i byen, som vi vender tilbage til, men for nu kigger vi kun på Hogwarts-lokationer. I byen ligger nemlig et tidligere nonnekloster ved navn Laycock Abbey, og her er der også optaget en del Hogwarts-scener. Vi er nu kommet til Laycock Abbey, og der er filmet en del Hogwarts-scener til den første film her, og det foregår rundt på slottet i de forskellige rum. Det er så inde i det her rum, at Professor Snape har sin potion-klasse. There will be no foolish wand waving or silly incantations in this class. I don't expect many of you to appreciate the subtle science and exact art that is potion making. However, I can teach you how to bewitch the mind and ensnare the senses. Uden borde og stole alle rekvisitterne, er det lidt svært at identificere som et Hogwarts klasselokale, men man kan tydeligt se, at det er optaget her, når man sammenligner det med scener fra filmen. I virkeligheden blev det her rum brugt til kunstudstilling, men det er lige her, at Harry opdager The Mirror of Erised. Back again, Harry? I see that you, like so many before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised. Man ser det kun kort i første film, men det er herinde, at Professor Quirrell underviser. You wait here. Ingredient in... Professor Quirrell, excuse me. Could I borrow wood for a moment, please? Oh, yes, of course. Der er endda sat en information op, at Harry Potter er optaget her, så de er nok stolte af det. Det var alt fra Laycock for nu. Det næste stop er noget længere væk. Vi skal 500 km nordpå til byen Alnwick. Her ligger et næsten 1000 år gammelt slot, som er brugt til Hogwarts udendørsscener i de 2 første film. Nu er vi kommet til Alnwick Castle, og her er der også filmet en del scener til Hogwarts. Og første gang vi ser det, er når de skal have deres første flyvelektion, som foregår lige her. Welcome to your first flying lesson. Well, what are you waiting for? Everyone step up to the left side of their broomstick. Come on now, hurry up. Stick your right hand over the broom and say up. Up! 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 Shut up, Harry. Når man besøger stederne, er det sjovt at lægge mærke til, hvor meget der bliver skiftet rundt mellem lokationerne. For eksempel i den her scene spotter McGonagall Harry flyve rundt udenfor. Når hun herefter kommer ud for at hente Harry, er det optaget her i Alnwick Castle. Men når McGonagall og Harry går afsted, er de i næste øjeblik i Laycock Abbey, på vej hen til Professor Quirrells undervisning, som vi så tidligere. Professor Quirrell, excuse me. Der er 500 km mellem de 2 steder, så det er lidt af en gåtur, de har haft. Tilbage til Alnwick Castle. Der er optaget en del andre ting, både til film 1 og 2. Vi er nu på den anden side af slottet, og det her sted ser vi et par gange, hvor de går til og fra team.
always heard Hogwarts end-of-year exams were frightful, but I found that rather enjoyable. Speak for yourself. Og i film 2, der ser vi Ron og Harry, der lander i deres bil midt i et træ, der er her et sted. Det er selvfølgelig ikke i virkeligheden, hvorefter bilen flygter den der vej. Og det er igennem den her port, at vi altid ser Harry, Ron og Hermione gå ned til Hagrid. Nonsense! Why would Snape put a curse on Harry's brew? Who knows? Why was he trying to get past that three-headed dog on Halloween? Who told you about Fluffy? Her ser vi den samme port senere i filmen, og det er temmelig overvældende at se, hvor meget ekstra der er tilføjet til optagelsen. Man kan næsten ikke se, at det er optaget ved Alnwick Castle. Det er her, de stopper foran Hagrids hus med Hogwarts i baggrunden. Men i virkeligheden så er Hagrids hus slet ikke, eller The Forbidden Forest. Det er nemlig optaget i Leavesden, tættere på London. Hagrid, who gave you the dragon egg? What did he look like? I don't know. I never saw his face. Det var alt for Alnwick Castle. Vi skal ikke køre så langt for at komme til den næste lokation. Vi skal 80 km sydpå til byen Durham, hvor der ligger en næsten 1000 år gammel katedral. Bag mig ligger Durham Cathedral. Bygningen er både en katedral og et fungerende universitet. Og her er der filmet en del scener til Hogwarts, både til film 1 og 2. Det er selve den kvadratiske gårdsplads og gangene, der er brugt til filmene. Det minder meget om gårdspladserne, vi så tidligere i både Laycock Abbey og New College. Så jeg ved ikke, hvorfor de ikke bare har brugt en af lokationerne til det hele. Desværre var Durham Cathedral ved at blive renoveret den dag, vi kom, så vi måtte ikke gå ud i selve gårdspladsen. Som sagt er der optaget en del her til de første to film. I første film er det blandt andet her, vi ser Harry sende sin ugle Hedwig afsted. I anden film er det her, vi ser Gryffindors hold gør sig klar til Quidditch træning, hvorefter de kommer i diskussion med Slytherins hold. What? I don't believe it. Where do you think you're going, Flint? Quidditch practice. Det er i samme scene, hvor Ron vil forsvare Hermione ved at kaste en besværgelse over Malfoy, men i stedet rammer sig selv og kaster snegle op. Det er generelt Durham Cathedral, vi ser i film 2, når Harry, Ron og Hermione render rundt på skolen. Læg i øvrigt mærke til de her søjler med fakler på, der står på gangene. De er kun i filmene. Det er rekvisitter, de har sat op, og vi så dem også i scenerne fra Christchurch og Laycock Abbey. Byggestilen er jo forskellig på de mange lokationer, de har brugt, så de har nok sat faklerne op for at skabe lidt lighed mellem stederne. Tilbage til Durham Cathedral. Udover den kvadratiske gårdsplads, er der også optaget scener i katedralens Chapter House. Det er herinde bag døren, at McGonagall underviser i de første film, men desværre kan vi ikke komme derind. Men vi kan kigge ind. Now, today we will be transforming animals into water goblets. Ferraverto. Vi skal væk igen fra Durham Cathedral. Vores sidste Hogwarts-stop ligger tilbage i den sydvestlige del af England i byen Gloucester. I byen ligger en lige så imponerende katedral ved navn Gloucester Cathedral. Katedralen indenfra er temmelig imponerende, men det er dens gange ved siden af langs gårdspladsen, der er brugt til filmene. Vi går nu rundt på gangene inde i katedralen, og der er blevet filmet en del ting her på næsten alle Harry Potter-filmene. Blandt andet er det lige her, hvor Harry, Ron og Hermione opdager blodskriften på væggen i anden film. I starten af scenen hører Harry stemmer og går efter lyden. Her ser vi dem løbe i Laycock Abbey, som vi allerede har set. Og i næste øjeblik er vi i Gloucester Cathedral, hvor Harry opdager vand på gulvet, som er 60 km fra Laycock. The Chamber of Secrets has been opened. It's written in blood. Oh no. It's Filch's cat. It's Mrs. Norris. Everyone will proceed to the dormitories immediately. Som sagt er der optaget scener til flere Harry Potter-filmen her i Gloucester Cathedral. Og da den 6. Harry Potter-film er min favorit af dem alle, skal vi selvfølgelig også nå at se scener fra den. Vi ser den her gang i den 6. film The Half-Blood Prince, hvor Harry og Ron står hængende ud på gangen, og McGonagall beslutter, at de skal til potionundervisning. Oh, this can't be good. Enjoying ourselves, are we? Well, I had a free period this morning, Professor. So I noticed.
I would think you would want to fill it with potions. Well, I'll head there straight away. Oh, good, good. Potter, take Weasley with you. He looks far too happy over there. Det var Hogwarts-lokationerne, man kan besøge rundt omkring i England. Der er dog to andre steder, man også kan besøge. Når vi ser Flitwicks undervisning i den første film, hvor eleverne skal lære for en fjer til at svæve, er det optaget på en skole i London ved navn Harrow School. Og når vi ser Hogwarts bibliotek i filmene, er det optaget i Duke Humphreys Library i Oxford. Begge steder er kun tilgængelige via guided ture, og vi kunne derfor ikke komme til at optage derfra. Resten af Hogwarts-lokationerne, som f.eks. The Great Hall, Dumbledores kontor og Gryffindors sovekammer, er alt sammen kulisser bygget i Leavesden Studios, men som man faktisk også kan besøge. Jeg har nævnt Leavesden Studios et par gange nu, så jeg vil fortælle lidt mere detaljeret om stedet. Leavesden Studios har nemlig lavet en stor attraktion ud af Harry Potter-universet, kaldet The Making of Harry Potter. Så hvis man er stor Harry Potter-fan, kan jeg absolut anbefale at besøge det. Det ligger i den nordvestlige del af London og åbnede i marts 2012, efter at filmene var færdigindspillet. Her kan man blandt andet se de originale rekvisitter og kostymer brugt til Harry Potter-filmene. Der er dertil også en stor shop, som udelukkende sælger Harry Potter merchandise. Både kostymer, tryllestave, kuste og mange andre ting. Og man kan endda også købe slikket, som ses i filmene. Men noget af det mest interessante ved turen er de originale kulisser fra filmene. Det er meget unikt at kunne opleve, for normalt efter at en film er færdigindspillet, river man kulisserne ned for at gøre plads til nye produktioner. Men på Harry Potter er det en anden sag. De rev selvfølgelig ikke kulisserne ned efter den første film, i hvert fald ikke alle sammen, da mange af dem igen skulle bruges til de næste 7 Harry Potter-film. Derfor stod de til rådighed her i Leavesden Studios i 10 år, mens filmene blev lavet. Men efter de 8 film var indspillet færdige, og efter at Harry Potter-filmene var blevet så populære, besluttede de sig for at gøre en attraktion ud af det. De er ikke gemt alle kulisser, men de mest interessante står velbevaret, som f.eks. The Great Hall, Hogwarts forsamlingssted, som vi ser gennem alle Harry Potter-filmene. Så er vi kommet til The Great Hall, som er bygget i et stort studie her i Leavesden. Man lægger med det samme mærke til, at den øverste del af rummet ikke eksisterer, og det har den helt aldrig gjort. Som regel ser vi kun den nederste del i filmene, men når vi engang imellem ser rummet i sin helhed, er den øverste del skabt digitalt. Nu går vi lige ind på Dumbledores kontor. Dumbledores kontor er igen en kulisse, vi ser gentagende gange. Den blev bygget til anden film, The Chamber of Secrets fra 2001, og ses i næsten alle de efterfølgende film. Og Dumbledores mindekar. Kulisserne bliver som regel lavet af træ og plastikmaterialer, og det kan man bestemt ikke se. Det hele ser autentisk ud, og bliver blandet rigtig godt sammen med lokationerne på de gamle slotte og kirker, vi har besøgt. Men jeg vil så lige nævne, at kulissen ikke ser så magisk ud udefra. Det er så Gryffindors sovekammer. Gryffindors sovekammer ser vi også gentagende gange i Harry Potter-filmene, men det er kun noget af kulissen, som er gemt, da der nok ikke var plads til at gemme det hele. Gryffindors Common Room er også gemt, og igen er det kun noget af kulissen, der står tilbage i dag, men stadig nok til, at man sagtens kan genkende stedet. Det var Hogwarts-kulisserne i Leavesden Studios, som man kan opleve, men vi mangler stadig at finde et par andre vigtige steder, der hører til Hogwarts. Jeg taler her blandt andet om Hagrids hytte. Vi har jo egentlig allerede set lokationen med Hagrids hytte, som er optaget delvist i en skov tæt ved Leavesden Studios og ved Alnwick Castle, men det er kun i de 2 første film. Fra tredje film og frem er der sket nogle ændringer. Hogwarts har blandt andet fået en gangbro, og på den anden side er Hagrids hytte placeret på en skråning i et fantastisk bjerglandskab. Meget anderledes for de 2 første film, må man sige. Men hvorfor har de lavet det om? Det skyldes, at der kom ny instruktør på i tredje film med andre idéer. Men jeg har også læst, at Hagrids nye lokation bedre fulgte filmens oprindelige vision af, hvordan det skulle se ud. Men de var nødt til at spare det væk på de 2 første film. Stedet ser så fantastisk ud i filmene, at jeg var nødt til at prøve at finde det. Så vi skal væk fra Leavesden og nordpå igen. Scenerne er optaget i Skotland, cirka en times kørsel fra viadukten, vi så tidligere. Vi havde ikke nogen adresse eller præcise GPS-koordinater, da vi ledte efter lokationen. Jeg læste, at det skulle være optaget på en bjergskråning i området Glencoe og ligge tæt på et hotel ved navn Clatchick Inn. Så vi fandt hotellet og begyndte at lede i området. Ved hjælp af stillbilleder fra filmene kunne man genkende bjergformationer og naturen omkring, så efter lidt søgen fandt vi stedet. Vi har nu endelig fundet lokationen, og det er lige her Hogwarts bagside er, og det er så hernede, at Hagrid har sin hytte og sin have. Desværre står det her ikke mere, det blev revet ned efter de var færdige med at filme. Det havde ellers været en sjov turistattraktion, hvis det stadig var her. Vi er nu gået længere op ad bjerget, og her har broens udgang været, som leder ned til Hagrids hus. Og som sagt skulle Hogwarts-slottet ligge den her vej, men hvis man kigger derover, så er der bare et højt bjerg. I can't believe they're going to kill Buckbeak. It's just too horrible. Look who's here. Ah, come to see the show. You
owl and loads of them evil little cockroach! Hermione, no! He's not worth it. Oh. Malfoy, you okay? Let's go! Come, quick! Don't run the word to anyone, understood? That felt good. Not good, brilliant. Når Harry, Ron og Hermione løber ned ad bakken til Hagrids hytte, kan man se, at de har sat Hogwarts-slottet digitalt ind i baggrunden. Til optagelserne blev der også lavet trapper ned ad bakken, men de blev fjernet igen efter optagelserne. Så der er faktisk ingen spor af, at Harry Potter-filmen er optaget her. Det er inde bag de her træer, at Harry og Hermione gemmer sig, inden de skal befri Buckbeak. I really think I should sign as well. Yes, very well. Well, that is good beer. Okay, Buckbeak, come on quickly. Come with us now, okay? Come on. Come on, Beaky. And here we are. Professor Dibbitt had that ling planted when he was headmaster. Oh, yes, indeed. And all the strawberries, you see. Over there, look. Let's get this over, please. All right. Where is it? I saw the beast just now. I don't think the minister was suggesting that you had anything to do with this, Hagrid. Well, we must search the grounds. Well, search the skies if you must, minister. Lige neden foran Hagrids hus, der løber en landevej. Og også helt om på den anden side af træerne. Man kan faktisk se, bilerne kører derhen lige nu. Og kun 100 meter til venstre, der ligger der et hotel. Så vi er ikke lige så meget ude i det fjerne, som det ligner på filmen. Lad os kigge lidt nærmere på Hogwarts gangbro. Gangbroens udgang ned til Hagrids hytte blev bygget her på skråningen, som vi allerede har set. Men det er kun det her lille stykke, der blev bygget. Broen i sin helhed har aldrig eksisteret. Det er en model, vi ser i billedet. Men noget af broens midterstykke blev dog også bygget og blev placeret i samme område. Stykket blev brugt til nærbilledet af broen, når vi eksempelvis ser Harry, Ron og Hermione på vej ned til Hagrid, eller når Harry snakker med Professor Lupin. Gangbroen står der ikke mere. Den blev fjernet efter optagelserne. Til gengæld står den velbevaret her i Leavesden Studios. Selvom man kan se gangbroen i Leavesden, er det ikke helt det samme uden den flotte udsigt i Skotland. Det er den skæveste bro, jeg nogensinde har gået på. Når vi ser Hogwarts i totalskud, er det også Skotland, vi ser. Søen i billedet hedder Loch Shiel og ligger i Glenfinnan. Vi skal kun køre en time fra Glencoe, hvor Hagrids hytte var, til vi kommer til Glenfinnan. Det er i øvrigt i samme område, at viadukten lå, vi så tidligere, hvor Hogwarts Express-toget krydser på vej til Hogwarts. Vi er nu tilbage i Glenfinnan i Skotland, og her ved siden af mig ligger Loch Shiel, som burde være genkendelig for de fleste Harry Potter-fans. Fordi hver gang vi ser Hogwarts i totalskud, så er det nemlig Loch Shiel og dens omgivelser, vi ser. Slottet er selvfølgelig ikke i virkeligheden, det er sat ind digitalt bagefter. Og søen er filmet fra forskellige vinkler gennem filmene. Men lige præcis herfra ser vi søen og Hogwarts i slutningen af femte film. På filmen kan man se en togstation og en skov tæt på vandet, men der er ikke nogen af delene i virkeligheden, så det må enten være skabt digitalt eller være optaget et separat sted og sat ind i optagelsen. Da vi tidligere viste det her område i Glenfinnan, der viste vi lokationen, hvor Hogwarts Express-toget krydser viadukten på vej til Hogwarts. Og faktisk kan man se viadukten herfra, det er kun et par hundrede meter væk. Så man må sige, at de her to lokationer passer geografisk godt sammen. Selve Hogwarts-slottet, vi ser i optagelsen, er en model, der er sat digitalt ind i billedet. Og den står i øvrigt også udstillet i Leavesden Studios. Modellen er stor og utroligt detaljeret. Men reglen er også, at jo større en model er, jo tættere kan man komme med kameraet. Modellen er derfor ikke kun brugt til totalbilleder. I rigtig mange optagelser er vi helt tæt på slottet, og det er stadig modellen, vi ser. Vi skal tilbage til den sydlige del af England for at finde de næste lokationer. Det næste stop er tilbage i Leavesden. I starten af tredje film, The Prisoner of Azkaban, får Harry nok af sin familie og stikker af hjemmefra. Husets lokation har vi allerede set, men i næste øjeblik sætter han sig på et fortov, som er optaget et andet sted. Vi er nu kommet tilbage til Leavesden, fordi her er der filmet en lille scene til tredje film. Efter Harry Potter er stukket af hjemmefra, så sætter han sig på kantstenen lige derovre, inden han bliver hentet af bussen. Prøv at lægge mærke til gadelamperne i filmen, og hvordan det ser ud nu. Lige præcis den Harry sætter sig ved, mangler en eller anden grund. Så man kan ikke sætte sig ved det helt nøjagtige spot og kigge mod den blinkende lampe.
I filmen kan man se, at der er en legeplads bag ham, men som man kan se, er der ikke noget, så det er nok lavet til filmen. Og omvendt, når han kigger over på den anden side, kan man se en masse buske og en bænk. Det er der heller ikke. En anden lille sjov ting er, at jeg tror ikke, de har valgt den her lokation, fordi den er særlig speciel. Det er nok snarere fordi, at Leavesden Studios, hvor resten af Harry Potter-serien er optaget, er lige på den anden side af vejen. I næste øjeblik bliver Harry samlet op af natbussen, eller trippeldækkerbussen kan man vel kalde den. Jeg tænkte i første omgang, at bussen måske delvist var digitalt lavet, i hvert fald den ekstra etage, den har fået. Men de har faktisk bygget den rigtigt. Welcome to the night bus. Emergency transport for the stranded witch or wizard. My name is Stan Shunpike, and I will be your conductor for this evening. No, I'll get this, you get in. Yeah, take it away, Ernie. It's going to be a bumpy ride. Udover at bussen er bygget rigtigt, så er de også kørt rundt i London med den, som man ser i filmen. Bussens hastighed er dog manipuleret en anelse. De kørte meget forsigtigt i virkeligheden, da bussen nok vælter nemt i sving. Og hvis man vil se et levende bevis på bussen, så er den også en del af udstillingen i Leavesden Studios. Vi skal snakke lidt mere om den sjette film, The Half-Blood Prince. I starten af filmen ser vi Harry sidde på en café på en togstation. Scenen er optaget på togstationen Surbiton Station i den sydvestlige del af London. Og da det er aften i filmen, besøgte vi også stedet om aftenen. I starten af sjette film ser vi Harry sidde på en café på en togstation. Og det er lige herinde bag mig på Surbiton Station. Harry Potter. Who's Harry Potter? Oh, no one. I virkeligheden er det ikke en café. Det er bare et ganske almindeligt venteværelse. Men Harry sidder så på caféen og ser Dumbledore på den anden side. Der er foretaget lidt ændringer på stationen siden da, men ikke meget. Den ser stort set ud, som den gør i filmen. Reklamen, de kigger på, hvor der står Tonight Make a Little Magic, er en reklame for en fiktiv parfume, der blev lavet til filmen. Så den skal man ikke regne med at finde. You've been reckless this summer, Harry. I like riding around on trains. Rather unpleasant to behold, isn't it? The tale is thrilling, if I say so myself. But now is not the time to tell it. Take my arm. Do as I say. I næste øjeblik står de i den fiktive by Botley Babbitton. Scenen er optaget i Laycock, som vi allerede har besøgt. Der ligger 2 timers køretur vestpå fra London. Byens nonnekloster ved navn Laycock Abbey blev brugt til nogle af Hogwarts-scenerne, som vi så tidligere. Laycock er meget lille, men lokker masser af turister til, fordi byen er præget af charmerende gader og gammeldags byggeri. I just apparated, didn't I? Indeed. Quite successfully too, I might add. Most people vomit the first time. Can't imagine why. I filmen er der en form for statue midt på vejen, men det er sandsynligvis en kulisse, de har bygget til filmen, for den er i hvert fald ikke mere. Men Harry og Dumbledore går så ned ad gaden her for at opsøge Horace Lockhorn, men det sjove er, at de ender faktisk ved et hus, som er 50 meter den der vej. Vi skal derfor på en kort gåtur for at komme til den næste lokation. Harry, I assume right about now you must be wondering why I brought you here. Am I right? Actually, sir, after all these years, I'll just sort of go with it. Huset, hvor Horace Lockhorn holder til, ser fuldstændig ud, som det gør i filmen. Lige bortset fra, at døren ikke er smadret i virkeligheden. Huset er en privat bolig, så man kan ikke lige gå derind. Men det skal man ikke ærge os over, for ligesom Dursleys hus, så er det kun huset udefra, der er optaget her. Indendørsscenerne, hvor Harry og Dumbledore leder efter Horace, er optaget i en kulisse. Merlin's beard! Need to disfigure me, Elvis. Der er faktisk også optaget en anden lille scene i Laycock, og vi skal igen kun gå et par minutter for at komme dertil. Her ligger huset, hvor Harrys forældre boede. Vi ser huset kort i den første film, The Philosopher's Stone, hvor Harry snakker med Hagrid, og Harry spørger ind til, hvordan hans forældre døde. Her hører vi for første gang om Voldemort, og får et flashback fra, da han dræbte Harrys forældre. It was dark times, Harry, dark times. Voldemort started to gather some followers. Brought him over to the dark side. Anyone that stood up to him ended up dead. Your parents fought against him. But nobody lived once he decided to kill him. Indendørsscenerne er en kulisse. Det er kun huset udefra, der er optaget her. Og det er en privat bolig ligesom det andet hus, så man kan ikke gå ind på grunden. Vi skal væk fra Laycock igen. Den næste lokation, vi skal se, ligger tilbage i London i området Hampstead. Her midt i et hyggeligt villakvarter bor Hermione med sine forældre.
I syvende film, The Deathly Hallows Part 1, ser vi i starten af filmen Hermione hjemme hos sine forældre, hvor hun tager den svære beslutning at fjerne sig selv fra hendes forældres hukommelse. Og det er faktisk den eneste gang, vi ser Hermiones hus i hele Harry Potter-serien. Men efter den triste scene, ser vi så Hermione komme ud af døren, hvorefter hun går ned ad den her gade. Vi har lige snakket med manden, som bor inde i huset, og han fortalte, at de faktisk var her en hel dag for at lave den lille scene, hvor Emma går ned ad vejen. Og de tog også en masse billeder indendørs, for at kunne kopiere hele interiøret på en kulisse. Så selve indendørsscenerne med forældrene er ikke blevet filmet her. Den næste lokation, vi skal se på, er The Ministry of Magic. I Harry Potter-verdenen er stedet ikke synligt for almindelige mennesker, også kaldet muggles. Og i filmene kommer de dertil på forskellige måder. Første gang, de skal dertil, er i femte film, The Order of the Phoenix, når Arthur følger Harry til hans afhøring. Scenen er optaget i centrum af London ved Scotland Place, og her kommer man til The Ministry of Magic via en telefonboks. Vi er nu kommet til Scotland Place her midt i London, og det er herfra, at man kommer til The Ministry of Magic. Og første gang, vi ser det, er, når Harry og Arthur skal dertil med en telefonboks herovre på hjørnet. Here we are. I've never used the visitor's entrance before. Should be fun. Right, good. I'll just get my muggle money. Men de kører så ned med telefonboksen, som desværre ikke er her. Og det er specielt sjovt at lægge mærke til, at på film er der en form for bro her, som heller ikke er her. Og det har sandsynligvis været for at dække for døren. Broen er ikke skabt digitalt. Den blev skam bygget rigtigt. Halvdelen af den i hvert fald, som skulle ses på film. Det er den samme lokation, vi ser i syvende film, The Deathly Hallows Part 1. Her skal Harry, Ron og Hermione snige sig derind. De slår tre personer bevidstløse og tager deres form ved hjælp af Polyjuice. Herefter kan de komme derind i forklædning. Men de tager ikke telefonboksen denne gang. I stedet kommer de til The Ministry of Magic via et herretoilet, og scenen er optaget lige rundt om hjørnet fra et andet sted. Det er her i midterrabatten, de går, der skal forestille at være indgangen til herretoilettet. Men igen findes stedet slet ikke. Her står bare en statue. Man finder ikke noget herretoilet, så indgangen og skiltet, vi ser i filmen, er tydeligvis en rekvisit, de har sat op. Herretoilettet indenfra må så være optaget et helt andet sted, og er sandsynligvis en kulisse, de har bygget. We flush ourselves here. That's bloody disgusting. Selve The Ministry of Magic er til gengæld en kulisse, og er som alle de andre kulisser bygget i Leavesden Studios. Så vi skal derfor endnu en gang et smut tilbage til Leavesden. Mit yndlingssted for Harry Potter er helt klart The Ministry of Magic, og en lille smule af kulissen er stadig gemt. Are those? Muggles. In their rightful place. Det er dog kun statuen og det her lille hjørne af kulissen, som er gemt, så der er ikke meget tilbage. Kulissen i sin helhed var temmelig stor, og den er nok fyldt alt for meget til at lade blive stående. Stedet ses en del i syvende film, og har en af filmens mest dramatiske scener, når de tre flygter med Horcruxet, de har taget fra Dolores Umbridge. Og i femte film er det her Dumbledore kæmper mod Voldemort, som er filmens klimaks. Så det ville være fantastisk at se kulissen i sin helhed, men jeg er glad for, at man bare kan se noget af den. Udover ministeriets hovedkvarter, så blev der også bygget andre kulisser, som også er en del af ministeriet. Og et af dem står velbevaret, og det er Dolores Umbridges kontor. Det er en mindre kulisse, og ses kun i en enkelt scene i syvende film, hvor Harry leder efter Horcruxet. Men til gengæld står næsten hele kulissen tilbage. Nu har vi besøgt næsten alle Harry Potter-lokationerne, man kan finde her i Storbritannien. Så her til sidst er der bare tilbage at sige, finitæ incantatum.